Jeg har sådan en lille screenshot her af en her fra kontoret, som du skal prøve at gætte, hvem det er. Er det Jeanette? Nej, Må jeg få at vide, hvad det er for noget? det er dig selv. Fedt. Det er jo et kompliment. Kan man Det ved jeg ikke rigtig om det. Jeg synes, den er tæt på. Well, thanks. Hvem tror du der? Det er Simon. Er det Simon? Simon. Det er forkert. Skal jeg gætte videre så? Nej, Nå, okay. Det behøver du ikke. Alberte. nej, så min næse er noget. Ja. Nej. Nej. Ja. Det er perfekt. Er du klar til at gætte, hvem det her det er? Okay. Mit problem er jo, at jeg har været her på kontoret 3 gange, tror jeg. Så det er sådan lidt... Det ved jeg ikke. Er det Skrøder? Jeg vil sige, at det er lidt dårligt, du ikke kan det der. Nu siger du kun har været her 3 gange, og det er en for dit eget kontor. Åh nej. Er du klar til at gætte et billede af en person? Det kan jeg da blive nødt til. Ja. Ja. Det er det her billede. Ja, det kommer lige her. Den er svær. Må jeg bare kigge rundt? Nej. Okay. Så lader jeg være med at kigge rundt, så kigger jeg bare fokuseret herned. Jeg vil gætte på Benjamin, jeg ved det ikke. Benjamin. Ja, det kan godt være, det er mig selv, men det tror jeg bare ikke. Det er Jeanette. Ligner det der Benjamin? Ja, det ved jeg ikke.